Velkommen til Venstre Lounge. I dag har vi en rom, en plantation rom. Pineapple. Ja. Den. Altså hvis man godt kan lide rom. Ja. Og det kan vi jo bedst. Jeg er meget glad for plantation, ikke hvor mange du har smagt. Jeg har smagt en del af dem. Jeg har ikke smagt alle sammen, men de smager rigtig godt. De fleste af dem jeg har smagt, de smager rigtig godt. Det her skulle så være en, hvor du har ananas smag. Umiddelbart, da jeg læste første gang, jeg tænkte, rom og ananas, det er ikke en pina colada, vi skal lave. Nej, den dufter i hvert fald rigtig meget af frisk ananas, det er ikke sikkert. Vi har hældt den op på glas. Nå, det er min. Ja. Og jeg blev faktisk overrasket over, hvor meget ananas duft der egentlig faktisk er. Men det er voldsomt. Det er jo fuldstændig... Altså jeg havde sådan regnet med, at det var sådan dit hint af ananas. Ja. Men den er lidt spritet, duften. Men for satan, den er sød. Ja. Skal vi lige prøve at smage på noget af den? Ja. Det smager rigtig godt. Men som du siger, damn, den er sød. Altså virkelig. Jeg kan godt lide rom, eller jeg har godt kunnet lide rom. Det kan du da stadigvæk. Jo, men jeg har... Skal du have det vand i? Nej. Jamen, du fyrer flasken for helvede. Altså. Jo, men jeg kan stadig godt lide rom, men jeg begyndte at kunne lide whisky. Mærkeligt nok. Jamen. Fordi, jamen... Det kan være det, fordi du ikke er så meget for det søde, du godt kan lide det lidt mere røg. Ja, men nej, jeg kan ikke lide røg, men alligevel, altså... Jeg er bare blevet... Jeg vil give dig ret, den er sød. Den er næsten for sød, altså. Ja. Vi er ikke nede i rise, sukkersirup nærmest, men ja, den er sød rom, altså. Og jeg kan godt lide sød rom, men den er altså... Prøv lige med vand, for at se om den... Der kommer lidt mere aroma på, lidt mere ananas. Ej, jeg skulle lige pludselig ikke blevet særlig meget til de der søde ting, så... Den er rigtig, rigtig god. Smager helt fantastisk. Men jeg synes faktisk... Men den er sød. Jeg vil lige før sige, den her ananas ødelægger det sådan lidt. Den får lidt op med den her rom smag, synes jeg. Får sådan en, ikke en natur, men nærmest sådan en lidt, hvad hedder det, syntetisk ananas smag. Nu er jeg ikke så vant til at æde ananas. Det er sådan set det tætteste, jeg kan komme på ananas, det her. Uden at det klør i hele kæften. Men så det er rigtig lang tid siden, jeg har smagt ananas. Men det her, jeg synes, det smager. Men altså, at drikke det sådan her, ja. Det er lige før, den er for sød. I hvert fald til mig. Den smager rigtig godt. Men altså, jeg kunne godt forestille mig. Puha, den er meget sød. At hvis man lige fik kødet ned af den, så ville det ændre smagen. Normalt vil jeg ikke komme is i sådan noget her. Det kunne godt være. Men hvis man nu havde et whiskyglas med en stor klods is, så den ikke fortynder væsken mere højst nødvendigt, men samtidig gør den rigtig godt. Kunne det være, at smagen pludselig, at det tog noget der søde. Altså, det kunne jeg godt forestille mig. Sesam lugter jeg. Eller hulubulu, eller ja, det kan være noget, der virker. Vil du prøve? Jeg har drukket herovre. Goofy. Altså, jeg synes, at den ændrer ret meget. Jeg fik lige mere, end jeg havde regnet med. Men Men ja.
bedre, ikke? Den fjerner lige det der overlag af sødme, der bare siger... Altså, den tror jeg, vi vil nyde sådan der frem for at sidde med et rigtig glas. Den er stadig sød. Jeg vil hellere have whisky. Men altså, jeg tror nu også... Men den smager bedre med is. Ja. For det der med, at den bliver kølet ned, men ikke bliver fortyndet. Det samme, hvis man har, sødme og varme, det passer, det går bare ikke sammen. Nej. Det hjalp mig helt det gjorde det. Okay. Jeg tror, der hvor den her vil være rigtig god, og det er måske lidt blasfemi og lidt synd. Cola! Nej, det vil jeg bestemt ikke bruge den på. Men i cocktails. Fordi du har den her meget søde rom med ananas, kunne jeg godt forestille mig den her i en pina colada. Eller en anden cocktail med mørk rom. Altså, fordi du har den der søde ananas. Altså, den skal have noget syre. Jamen, jeg tror, det ville smage godt. Men hvad er forskellen på, at man blander det med cocktails og cola? Jeg ved ikke, hvor godt ananas og cola fungerer sammen. Jeg tror, det kommer til at fungere andet sådan. Det bliver en rigtig, rigtig sød oplevelse. Men nu har jeg tilfældigvis en Pepsi Cherry ude på gulvet, givet hen den. Bare for at få det røde. Jeg tror, der er nogen. Det er jo ikke nogen navne. Jeg tror, der er nogen, der vil slå dig ihjel, hvis du gør det. Det er muligt. Men nu har vi konstateret, at alene varm, der er den for sød. Jeg har konstateret, at den bliver langt bedre, når der er kold. Ja. Og jeg ved godt, normalt så køber du ikke en rom til en 300 kroner og smager cola i det. Det er jo nærmest blasfemi. Og blasfemi. Og der er sikkert mange, der sidder og siger, altså det vil svare til også at gå ud og købe rigtig dyr whisky. Ja. Og smage cola i. Ligesom far. 1000 kroner. Cola. Nej. Altså. Den må vi ikke. Ja. Og hvad er der? 70-30 der? Det er sgu ikke. Rom. Cola. Rom. Det bliver meget eksklusivt rom og cola. De vil slå dig. Ja. Fuck! Vil du prøve? Jamen jeg tør ikke, jeg bliver slået ihjel. Jeg bliver slået ihjel. Jeg ved godt. Jeg ved godt, det er bestemt ikke det, man skal bruge den til. Men hvis man nu har købt den, og man siger, at den er sgu for sød, den er for en cola, en cocktail, så du kan ud og drikke den. Aldrig har jeg fået så dyr en rom cola. Så skal de have. Aldrig så dyr en rom og cola har jeg fået. Aldrig i mit liv. Nå, hvad? Man får jo nærmest man får den samme effekt, som når man bruger Malibu. Der har den der... Men det er jo det, der er ananas. Du mangler bare noget kokos. Jamen, jeg sætter bare min røgklap højde her. For at se sådan. Jeg gør det meget værre hele tiden. Jamen, jeg skulle så ikke have mere. Jamen, det er nok. Jamen, du har mere rom det her, der er mere cola der er is der. Så du går bare hvor efter, du skal være. Jamen, jeg savner flasken. Ja. Men nu har vi fundet ud af. Det smager rigtig godt. Rigtig god rom og cola. Men måske dyr at bruge rom og cola. Rigtig dyr. Men nu har man købt. Hvad var det, du sagde? 400 kroner? Jeg tror faktisk, det var 3,59 eller 3,79. Så dyr en rom og cola er det ikke igen, ja. Nej, det er ikke. Du køber ikke en rom til næsten 400 kroner, og så smider i cola.
Noget mindre. At man synes, den er Med for sød. mindre, at det er den der. Det må Nej, man godt. altså, Eller rise. Eller... hvis den er for sød, og du ikke kan drikke den på andre måder. Ja. Altså, så er det jo det samme som at sige, skal den ud, eller skal den i cola? Så vil jeg tage den i cola. Jeg skal i hvert fald have prøvet den i en cocktail. Sammen med måske lidt ananasjuice. Kokos. Kokos. Men hat til damerne. Det kunne være... Nej, det ville være rigtig godt i pina colada. Det vil det. Det vil blive en... Det er rom, man bruger her, ikke? Suveræn. Ja. Men... Ja. Og det er også, som man selv bruger det, altså... a little cheap. Altså... Den er dyr. Det er jo ikke værre, end hvis man begynder at have videre og købe... lad os sige, en rigtig god, dyr rødvin. Og så jeg kommer til din søster og siger, nå, kender du det der med cola og rødvin? Så vil man nok også spise lidt. Mor! Er du fuldstændig syg i hovedet? Jeg kan ikke lide rødvin. Men jeg kan godt lide penge. Og du... What the fuck? Ja, det smager faktisk Så har vi lov. Ja, de må. Det kan jo ikke blive sur over det her. Det kan du ikke. Hvis du får en rødvin op på rigtig meget dyr. Altså nu ved jeg jo selvfølgeligvis, at hendes mor, min søster, hun har den her og er glad for den. Ja. Hun er også glad for rise, som er meget sød rom. Og men det er sukkerknaller, og det er rom samtidig. Men og hun vil også sidde og sige, så kommer sgu da ikke. Ja, okay. Men jo, det må vi. Fordi den var bare lige lidt for varm for sig selv. Det hjalp. Rødvin og cola. Ja. Det kan man ikke. Det er synd for colaen. Så skal du holde det der endnu værre. I gamle dage. Rigtig gamle dage. Der var det populært. Og Dengang jeg var barn. der var det populært at tage et fadøl. Og så fik du kun et halvt fad. Og så resten op med svend op. Nej! Eneste formål var, at du kunne drikke mange flere. Jo, men så skal man også pisse rigtig meget mere. Det skal man også, ja. Og så ødelægger man en god fadøl. Hvor er de fuckhoveder, som har lært? Men bortset fra det. Jeg har jo nogle flere plantationer. Cola! Nej. Jeg har haft en lille gaveæske, jeg fik af en god ven. Som vi helt sikkert også kan kigge på, når vi sådan lige gider meget tid. Dem har jeg smagt. Og de er slet ikke så søde overhovedet. Okay. Der er nogle af dem, der er lidt søde, men... Jo, Trinidad, den er god. Ja. Jamaica, den er god. Har du smagt den fra? Hvad? Har du smagt den mere? Har du smagt den her? Hvad? Har du smagt den her? Jeg har stjålet fra din kæld. Nej, jeg har sgu ikke. Jeg har smagt. Jeg er ikke sådan en svinehænd. Altså... Der har jeg smagt den. Til sådan noget smagsprøvning. Så min favorit, det er helt klart den der Trini Anniversary. Men Trinidad, den er god. Ja, den er også god. Den er kraftedeme god. Jeg ved ikke, hvad for en, der smager bedst. Jeg kan ikke huske det. Den der Guatemala. Den er også god. Den eneste, jeg faktisk var så vild med, det var Jamaicaen. Altså det, jeg godt kan lide ved plantagen, det er jo, at det er rigtig mange distrikter og områder, som hører under samme hus. Ja. Og derfor meget forskellige dufte og smage. Den her, det er fantastisk rom. Hvis man er til sød rom. Ja. Hvis man så har købt den. Jamen, det er derfor. Og ikke er til sød rom. Så er der andre muligheder. Altså... Jamen, det er derfor mor, hun Jeg er så glad for den, fordi hun er også så pisser, at man er glad for rise. Jeg kunne godt forestille den her i en daiquiri, for eksempel. Hvor du simpelthen bare har rom, du har lime, saucehjælp, shake, småkage. Hvor er jordbær? Det er vist en jobber daiquiri. Nå jamen. En almindelig daiquiri, der er det bare lime. Du kan sagtens, men jeg tror, jobber er lidt fucket op med ananasen.
tror ikke, det er passe. Det ved jeg ikke, men... Okay. Skal vi afslutte? Meget sød om. God Meget, meget sød. Meget, meget god. Ja. God til dem, der godt kan lide sødram. Rigtig, rigtig god. Men sød. Er man ikke til så sød om, så skal man nok Skal man nok lade være med at tage gå den. ind i de andre. Så den er her. For sød til mig i hvert fald. Ja. Jeg skal helt klart have prøvet en cocktail. Ja. Ja, Det kunne være, der var drikke. det Der tror er jeg god i faktisk. cola. Jeg tror faktisk, der kunne undlade sukkersirup i en cocktail, hvis du brugte det der. Ja, Ja. altså, og det værste af det er, at det er jo ikke engang det sødeste. Altså, det er sådan noget... Nej, rise. Oh, Men det er langt over... Langt over puha. ja. Og her er samtidig også et tip, hvis man har fået købt en rom, som er alt for sød. Gola. Jeg skal fortælle forskellige temperaturer, forskellige tilsætningsstoffer. Ja. Yes. Skal vi afslutte? Ja. Og så bare sige skål. Nej. Så skal jeg have cola. Så skal jeg have cola. Slap af, hvor meget... Jeg synes, der... Er det bare... Er det fordi, at der var... Er det fordi, at den er smeltet, så der er mere vand? Eller er det bare større i det glas? Det ser ud af mere, når det er en... Når der er så stor en køl i, så ser det ud som, der er mere i. Men altså, selvfølgelig er den også smeltet. Det er begge det. Ja. Ja. Gør det rigtig godt med cola. Men ja. Det var vi havde. En plantation pineapple. Vi vender folk tilbage. Giver det godt?